frispark til Tommy Bechmann. Lasse Nielsen mener, at Bechmann selv dukker sig frem efter. Mark Pedersen over i bagerste område. Nikolaj Madsen er her. Kan lægge den baglæns til Absalonsen. 2-1 til gæsterne. Og det er altså den tidligere OB-spiller, Johan Absalonsen, der perfekt dirigerer den her venstrefodsafslutning. Glimrende lagt til rette af Nikolaj Madsen. Helt op i det ene målhjørne. Ja, det kommer jo også ud af ingenting. Det er altså et fint indlæg fra højre siden. Helt over i det bagerste bagrum. Nikolaj Madsen tager den ned, og så ligger han den altså rigtig fin og kølig på tværs. Et super overblik af Nikolaj Madsen. Og så er det altså på de første små 20 minutter. Det må vi sige. Det har været virkelig tungt. Spillemæssigt tungt har de sat sig på det. Ikke fysisk, men rent spillemæssigt. Selvtillid i hjemmebane. Formen i øjeblikket har vundet de seneste to hjemmekampe, Sønderjyske. Og selvom det bliver lige så farligt igen. På vej kommer imellem. Madsen, Nikolaj Madsen! Supermål af Nikolaj Madsen! Og den sønderjyske festivitas fortsætter, og nu rækker de også ud efter førstepladsen i Alka Superligaen. Men det er så forrygende godt sparket ind af Nikolaj Madsen. Han når lige at kigge op, hvis nu der er folk. Ja, der er problemer for Kovalje ind i kassen. Der når ud, men ikke tilbage. I de seneste år, blandt andet med 5-1 for et par år siden her på banen, og OB var foran 4-0 efter en time, og Poul for inden 4-0 til OB her, og 5-0 også til OB i 2012, dengang på hjemmebane. Billedet ser ud til at vinde. Der er meget lidt, fordi det store billede gør sig klog på Elka Superligaen. Dalgaard, han kan finde ud af at lave mål. Dalgaard! Ja! Det gør han. Måltyvel fra Mors snupper endnu en. Målorgie i Haderslev. Får vi, og det smager af storhed, af total uventet storhed i det sønderjyske. Vi har talt om, at han skal nok score ham der, hvis han bliver på banen, ikke? Det var, der skulle så langt hen, det skal siges, men han er jo bare målscorer. Lad os prøve at se den. Det er en aflevering. Det er selvfølgelig en fejl i Sønderjys. Nikolaj Madsen. Kende den direkte her. Tommy Bechmann. En mand med den selvtid og den rutine og den højre fod, han brænder selvfølgelig sin chance på. Nej, jeg starter med ham inden kampen, hvor jeg siger, at sidst der lavede han jo et vidunderligt mål med venstre fod hernede. Ikke? Så han, jeg lader se, hvor det første skud endte. Det endte dengang langt over tribunen med højre fod. Den her gang brager han den ind. Tommy Bechmann, det er mål i den her Liga Superliga-sæson, og den kommer altså. Det er kiksede. Ja. Byen, må man sige, har viser dig et. Lise har været i stand til at lave flere mål end Robin Søler. Så var en skuffelse i Esbjerg, Van Byren. Han har jo heller ikke holdt det, som han lovede. Han lavede 5 mål i sin første 5 kampe for Esbjerg, da han kom i sommeren 13. Oj, så kommer målet til gengæld. Og så er den punkteret, denne her fodboldkamp. Nikolaj Madsen fra klodshold. Og de står dernede med hænderne i siden. Hvor kom han fra, og hvor var opdækningen henne? Ja, hvor er de ringe, Esbjerg. Jeg kan selvfølgelig sige, at Sønderjyske får mulighed for at fastholde presset på Esbjergs mål i kraft af det her hjørnespark, som hvor Troels Kløve spiller sig selv. Kommer det lange indkast, og det snit i videre, det er jo klassisk. For den. Oj. Fuld kraft, han bliver mødt med Songarni og Ritter. Det er et duel, der er blevet mere og mere fysisk, som anden han har skrevet frem de to imellem. Ja, men dejligt nok ikke ondskabsfuldt, men man går til det. Det er dejligt. Og her der er ikke noget i det, men det kunne have gået værre for Songarni. Jørgen Sparke taget hurtigt ind, da du så Songarni. Der ligger den ind! Og Bjørn Poulsen udligner for Sønderjyske. Ja, jeg tror, det er Nikolaj Madsen nu. Er det det? Ja, det er det også. De ligner hinanden på en brik alle sammen. Ja, det gør det. Med deres knolde i nakken, men det er indskiftet Nikolaj Madsen, der scorer for 5. gang mod Silkeborg. Og bedst som de troede, de var på vej mod det længe savnede hjemmebane triumf, er der udlignet. Det er det korte hjørnespark. Nu har de stillet op til lange hjørnespark og lange indkast hver eneste gang. Her vælger de variant det korte hjørne. Ja,
Jusager, altså for sin sæson, for sæson Ildup, fra start af. Det er Silva, dejligt indlæg. Jensen forsøger første berøring, der ikke lykkes for fat. Anden gang til gengæld, og der er ikke offside her. Der er ikke offside mod Poirier. Kan gøre det til 1-0, og gør det! Drømmestart for Sønderjyske. Stor flotte til i Rønneforsvaret her. Og Poirier, der altid leverer i pokal sammenhæng. Jeg ved ikke hvorfor, men sådan er det bare med den mand. Han er iskold. Det må vi også bare sige her, ligesom Rønneforsvaret jo var det her. Nej, det må vi sige. Efter 2 minutter har bolden så meget, og så tillade en dyb aflevering, der bare splitter dem fuldstændig ad. Det må ikke ske. Det er Nicolai Mads, der langt på egen bane. Ja, når vi sådan har rost FCK's bænk så meget, må vi så også sige, det er også nogle ganske udmærkede substitutter, Sønderjyske har siddet. Ja, masser af Superliga-rutinen i hvert fald fordelt på de tre spillere, vi lige så. Som Garni ind i fødderne på Nicolai Madsen. Og så en afslutningsmulighed. Girard er god! 1-0 til Sønderjyske! Hold da op! Indtil OB-kampen havde han aldrig scoret i Superligaen for Sønderjyske, og nu scorer han for anden kamp i træk, og et drømmemål er det jo. Ja, det er jo ikke bare sådan et almindeligt pænt mål, det der, det er, som du selv er inde på, Kasper Højgaard, virkelig en utrolig fremragende scoring. Følt ind i modsat hjørne, uden chance for Stefan Andersen. Prøv lige at se den her. Det er også en god berøring, den der Nicolai Madsen. Og så er det jo... Få lov at se i løbet af kampen, der er blevet fit og klar på baggrund af det, Sønderjyske. Der er stadig ikke folk nok til at spille 11 mod 11. Hvor er de mange offensive skader. En af dem, der er tilbage, er Bækman. Hansen. Gundelak. Det er afvist. Opsamling Nicolai Madsen. Nicolai Madsen. Og skulle spille sig frem til for at komme tilbage. Det er rigtig, rigtig godt lavet, Nicolai Madsen. Han har flere muligheder for at afslutte. Han er enormt kold. Lad os prøve at se den her. Den der aflevering. Og det er ren energi, han får den her. Og her sparkefinden sætter til lander. Og Daniel Christensen bagerst i stolpe. Det. For et år siden. Noget, der kunne have gjort ham økonomisk uafhængig. Men tak, nej. Men nu er han klar til at komme afsted i denne rode. Og også en Augusten klar til at komme afsted, men det er op imod Midtjylland-målet. Mulighed for omstilling. Bevægelse i feltet. Augusten ind mod. Og så chancen, og kaster der. Og igen Nicolai Madsen. Han er klog. Han træder lige et par skridt tilbage, og så kommer afleveringen ellers fra Augusten. Ja, men og de ligger jo og venter på de her omstillinger. Det ved Midtjylland. Det ved vi. Det ved alle. Men når det lykkes, så er det svært at holde. Prøv at se Augusten, han er startet sit løb, inden afleveringen går mod ham. Og de er altså kun 2 derinde, de er faktisk 2 mod 4. Men Fabricius tager det løb, der gør, at Superligaen. Er det så Antipas, som ikke får den med sig? Så har igen noget løb på herovre. Absalonsen. Søger lægge den ud for Brisus til en god aktion på tværs der. Henrik Hansen, der går hen. Afslut med venstrebenet, Nicolai Madsen. 1-0 til Sønderjyske, spillet et kvarter af anden halvleg her, og det er et ualmindeligt flot Sønderjyske angreb. Ej, det er det igen. Det er som sårbarerne, som Brøndby har været sårbar over for hele tiden. Den dybe stilling, som der sætter det hele i gang. Absalonsen, der ryger afsted ude på venstrekanten. Og så en rigtig god tålmodighed, også lidt tilfældigheder, hvor Brøndbys midterforsvar ser meget, meget, meget reaktionssvag ud. Vi ser det her. Dybforløbet er der først. Absalonsen. Udover venstrekanten, hvor Nicolai Madsen har placeret sig. Bjørn Pausen. Nicolai Madsen, som lige kommer i midten, det er hvem var det? Var det Kasper Larsen derinde, og Anders Møller Christensen var det under omstændigheder. Så har han Nicolai Madsen fuldt fortjent bragt balance i stillingen her på Trafford Park. Ja, passiviteten personificeret ved Daniel Høgh og Anders Møller. En lidt håbløs bold i virkeligheden fra Bjørn Paulsen, tænker man, men
Han får altså løbet igen dem og taget den ned der, Nikolaj Madsen, og så kan de appellere. Lidt usynlig efterfølgende. Og det minder jo så meget om det, der venteforhold for Sønderjyske, da Jonasen får et lidt kraftigere slag af Jesper Lange, som bliver udvist Esbjerg-kampen, som de så vinder Sønderjyske. God bold op mod Absalonsen, der er ikke offside. Har kun Bækman med i feltet, så kommer støtten fra Nikolaj Madsen og kompagni. Smart spil, der er ikke offside. Vibe runder Rønnow og scorer. Horsens fanget fuldkommen på hælene. Vibe, hovedperson på hver sin side af pausen denne her gang. Kun for det gode for Sønderjyske. To scenarier i et forfærdeligt forsvarsspil. Godt nok en 10 mand, men det må jo gerne fortsætte med at forsvare Horsens. Men lad os bare tage det positive filter på. Lad os se det med sønderjyske briller, det her. Så er det altså ekstremt lækkert. Kinderik med frispark. Så Lasse Vibe. Nej, det kan man ikke se noget til. Sparker ham op i akillesenen. Så er der lige pludselig mål. Det er så flot sat ind af Nikolaj Madsen. En bold, der bliver rettet af, og lige pludselig står han helt blank over i det modsatte hjørne. Og det er så spidsvinkel, Jesper. Ja, det er forfærdeligt, vi udførte frispark fra Henrik Hansen. Men så får han altså, bliver lige rettet af her fra Hansen, og så skal der love for en mini-Van Basten. I form af Nikolaj Madsens helflugter her. Bum, Carlos. Det er eddermame flot spark i det der. Igen at få Lappe ind og bryde, men så vi går for bolden hurtigt tilbage. Og så Ilum. Nej, det er en god nok, men ikke så godt veludført. Og så er der altså løbemulighed igen for Lasse Vibe. Det er altså en mand med sindslid, det her. Prøv at se Lasse Vibe. Ene mand. Åh, Lasse Vibe, det er fantastisk det her. Ej, nej. Hattrick af Lasse Vibe, ene mand med Silkeborg forsvar, der står fuldstændig paralyseret. Og Viggo Jensen tror ikke sin egen øjne. Det gør vi heller ikke, Jesper. Nej, det er godt nok en derud for Silkeborg og for Silkeborgs forsvar. Der... Han plejer at være meget direkte og kunne godt have gået direkte på mål og afsluttet. Mark Rochester, vi nærmest ikke har set, hvad på bolden. Det næste af de to Rochester-brødre, Runsebe, kunne godt have fået afleveringen lidt foran sig. Der bliver Nikolaj Madsen så målscorer for tredje gang i sæsonen her imod Silkeborg. Alle tre kampe har han bedrevet det at score kampens første mål. Det starter her med... God aktion af Rochester. Godt løb, Runsebe. I virkeligheden ikke verdens bedste aflevering, han får Runsebe, men det er et tørt flæk, han får sendt afsted. Ja, vi har klandret ham nogle gange for at være dårligt afsluttet, men det der, det er en afslutning lige efter fodboldens ABC, og det er et godt løb og god timing af Nikolaj Madsen. Ja, han kommer lige nok ind i... Nu kan det meget let blive de 3-0, som vi talte om inden kampen, Jens Søren, at det kunne blive, og som var resultatet sidste gang, de mødte hinanden. Ja, i premieren tilbage i juli. Fabinho. Det bliver det så ikke. Det bliver 2-1 her ved Nikolaj Madsen. Nikolaj Madsen scorer sit fjerde sæsonmål. Godt sat ind af Madsen. Og der er stolten. Og der kan Veselovski ikke nå ud. Godt indlæg og godt mål. Absolut. Fabinho med indlægget. Og godt sat ind af Nikolaj Madsen. Ja. Så kan vi få en måske en hektisk afslutning. Sidste 5 minutter. Super løb. Det er at kan få et point med en enkelt scoring her, men det kræver selvfølgelig, at man ligesom går forrest og viser, at det er det, man tror på. Rochester kalder på den. Dejligt glidende løb, han har forvippet den væk fra løsens rækkevidde den her gang. Rusin står tilbage. Det er ikke længe siden, du nævnte det, Jesper Thyssen. Det kunne være, at du også skulle spille losset den uge her også. Selv med den udtalelse der, men helt ufortjent er det vel ikke. Har ligget med et pres her de sidste
Ja, 15-20 minutter. Jo, men der bliver sagt så meget brøvl, og nogle gange så rammer man noget, der er rigtigt. Og det her, det er simpelthen en åbenbaring for, hvis man må bruge det udtryk i fodbold. Det må du gerne. For HB Køge. Rusin, der hedder Silkeborg, fuldstændig korrekt. En høj bold frem på Simon McKinnock, som lægger ned til Runsebe, som spiller ud til Bo Storm, som kommer med et fint indlæg. Så det er lige før, de får træf på. Det, der får de altså åbnet godt. Bringer ind på midten, får vendt spillet ud på kanten og indlægget. Det er flotte takter. Stefan Hansen og Thomas Guldborg må i frem også. Det er Nikolaj Madsen. Hans tredje afslutning allerede. Nikolaj Madsen på 9 minutter. Ikke helt overraskende. Han er manden, der får sat sig igennem her. Men hvilket flot hjørnespark og flot løb af Nikolaj Madsen. Sæsonscoring nummer 2. Sikke en kasse. Han vil bare score i dag. Det er tydeligt at se. Han har haft 2 afslutninger inden den her fantastiske kasse. Sikke træf med pandebræsken. Der. Værsgo. Ja, den når han hverken at se eller røre derinde, Lasse Heinze. Og et dejligt slået. Her er McKinnock. Igen duel med Mark Møller. Hun har ikke tænkt ellers af Nikolaj Madsen her. Første prøving lægger den ind foran midtjydernes mål. Har genfundet sig selv igen på HB Køge. Simon Bakina Christoffersen, der tiltrækker sig opmærksomheden for nærmest samtlige Midtjyllandsspillere i eget felt. Og Kasper Jensen også. Og så er det altså Nikolaj Madsen, der tager det intelligente dybe løb rundt om Simon McKinnock. Ja, når nu Runsebe ikke forstår at tage de løb bagved, så er det godt for HB Køge, at Nikolaj Madsen gør det. Kraftfuld løb, han får taget. Julesgaard, der forlænger den. Ja, og så er det altså så vigtigt, at han centralt midtbane,